Antallet af danskere med parfumeallergi er fordoblet på bare 15 år. Det vil Neutral ikke være med til. For har du først fået parfumeallergi, slipper du nemlig aldrig af med allergien igen. Derfor indeholder Neutral ingen parfume og andre unødvendige tilsætningsstoffer. Så skab din egen parfumefri zone. Det er Neutrals holdning til følsom hud.